Jeg spiller for det meste League of Legends eller LoL, som det også bliver kaldt. Det var her, der sad jeg også og var sådan lidt stresset over, at du ikke havde fået wardet op. Altså, du skal bare skynde dig der. Nu. Ja. Det glemmer som helst ikke. Ja, selvfølgelig. Okay, ikke? Ja. Så, ja. Han svømmer der.